5.600 mennesker, det er én ting. Men største fucking ølspænding ever! I Danmark, ja. Det er en rekord. Vi er 670 plus mennesker. Jeg har det op til halsen, men det skal nok gå, som man siger. Det hele startede i 1989, da kærligheden ramte Eddie Sveda, og han endte i Danmark. Han er meget til øl, men jeg er ikke brygger. Han blev bryghusejer og entertainer. God aften, alle sammen! Det skal handle om at drømme, at tage chancer. I dokumentaren tapper Bryghus i hjertet. Jeg er bare en ganske almindelig person, som virkelig holder af mennesker. Jeg har nogle budskab, jeg er passioneret over for mange forskellige ting. Her på DK4.